Okay. Pokémon fanger jeg. Vi vil have stål. Okay. Hallo alle sammen, og velkommen til Matrixelmon. Woohoo! Stemningen. Hvem var det, der kylder sin Pokémon? Det var mig. Eller som lang version af det, Matrix Pixelmon. For vi spiller nemlig Pixelmon herinde, og vi gør det med et lille twist. For lige nu står vi meget grupperet. Fondok er alene, men ellers så står vi meget grupperet. Og det er fordi, vi har valgt at dele os op i hold af 2. Ja. Og de hold, vi har sat op i PT, det er Versinger og mig selv. Så er det Griber Jens. Så er det Kova Doom. Så er det Hilde og Kaja, som ikke er her lige nu. Så er det Demistian Anden. Ja. Og så er det Helge og... Alien og Fondok. Helge. Helge er også en dejlig mand. Og meningen er så, at vi her i slutningen af Pixelmon-serien, der kommer vi til at have en stor turnering, hvor der vi kæmper mod hinanden. Med de her to-mandshold, og man så hver især bygger nogle arenaer, og så tager man ud og kæmper mod hinanden, og det bliver super hyggeligt. Hej. Inden da, der har vi dog lige en lille prøvelse, man skal igennem, eller faktisk 6 af slagsen. For vi har sat 6 gyms ude omkring i verden, 6 badges, man skal ud og vinde. Og de er så i hver af deres lille styrkecenter, og det kan vi eventuelt måske lige tage ud og kigge på. Ja. Og det her, det er spawn. Vi har bygget et lille map her, og det her, det er spawn. Og her er der en lille healer, der er en ting, vi kan trade med, og der er en computer. Og en cookie dispenser. Og når ja, det er rigtigt. Nå, er det stadig? Ja, den er der et eller andet sted. Nice. Det er missions lille fine ting. Og derudover så er der også 6 af sådan nogle teleporters, som teleporteres ud til forskellige biomes. Og i hver af de biomes, der er så deres eget lille styrkecenter ting. Og det er levelsene, der står på skiltene ved siden af, ikke? Jo, lige Ja, det er præcis. det levels Pokémonerne I, Der er de værd. styrkecentre er i. Damn. Kaster du lige en ting igennem, Koma? Du offrer til guderne. Nej, ting, Nej, den ligger der stadig. ting kan ikke flyve igennem der. Ej, Au. Vi kan ikke prøve, at kigge på det første gym, bare lige sådan, så folk kan finde ud af, hvordan de ser ud. Extreme Swells. Lige præcis. Så det her, det var 16-25, right? ja, det tror jeg. Stone badge. Wow, det er flot bygget. Er det autogenereret, eller? Skal vi sige, hvem der har bygget det? Hvorfor er der en gravsten? Det er dit hjem. Lille gym-sign. Men det er så meningen, at man kommer herhen, og så er der 3 forskellige personer, man skal klare her. Der er 2 af sådan nogle træner her i starten, og så er der styrketræner, lederen, ting. Ja. Lige præcis. Og så når man har vundet, så kan man tage et badge. Nej, Grib, du skal ikke stjæle nu. Jeg skulle bare lige kigge, om de var pusset og sådan. Gripper. Men ellers så har vi vel hver især valgt vores starter-Pokémons. Ja. Og, Fight me. wow. Ej. Wow, så flasher vi altså. Oh my god. Så er det bare... Come at me, bro. Så det gælder vel egentlig bare om at komme ud og få levelet dem op og fange en masse andre. Ja. Og så bare få spillet spillet. Okay, så det var den lille intro. Og nu skal vi bare spille noget Pixelmon. Yay! Desværre så er Alien... der kom det mission. Desværre så er Alien her ikke lige i øjeblikket. Men jeg vil prøve at se, om jeg ikke kan få ham med på en episode her senere. Nu der tænker jeg bare, at jeg vil prøve at level min Chikorri op, eller hvordan man nu udtaler den, udtalerens navn. Jeg skal nok finde på et navn. Lige nu tror jeg bare, jeg forkortet til at kalde den for Chica, som på spansk betyder pige eller dame. Og nu tænker jeg lige, hvor i alverden vi skal gå hen. Skal vi ikke lige prøve Plains og se om... Eller er det... Nej, det er de forskellige gyms. Jeg tænker bare at finde nogle... er det mørkt. Skal vi ikke lige se, om vi kan få den op på Bright? Og så kunne det være fedt, hvis... Skal vi lige lufte vores Chica? Hvor blev du ind? Hvor blev du af? Chica! Oj.
Chicory! Chica! Halløj! Så cute. Skal vi ikke se, om der er nogen, du kan kæmpe mod? Det kunne være sjovt. Hvad med ham herovre? Hvad for en level er du? Du er level 8. Uha. Du er level 26. Øj, har I lige set den der, hva'? Hvad laver du med den? Hvad laver du med den? Hvad er det, du har fundet der? Det ligner lidt en gammel mand. Hvor er de møgunger? Gå væk, de møgunger. Hvad er det der er herovre? Det må være sådan en anden Pokémon-træner. Han er i level 25. Han har slet ikke noget, vi skal... Saki har fået diamanter allerede. Hold da helt. Kaffepause. Så ham er det ikke noget, vi skal røre ved lige i øjeblikket. Jeg vil bare meget gerne sådan komme i kamp. Det kunne være vildt sjovt. Her er der noget træ. Jeg burde nok fokusere mere på at finde mig et sted og slå ned og få noget træ af nogle forskellige ressourcer. Men der vil jeg lige snakke med Alien først. Og så vi kan være enige om, hvor det er, vi skal holde base, hvis vi skal have en base. Og hvad har vi her? Der har vi en level 9 Starly. Hvad sker der? Den blev lige... Skal vi ikke lige sende den her ud? Nej, det virkede ikke. Høj! Kom så. Kom så. Ej, jeg ramte ikke. Hvorfor mister den lige... sådan der! Ja! Okay, vi er level 5. Og den er level 9. Okay. Hvad vil Chica gøre? Skal vi kæmper. Okay, hvad skal vi så gøre? Jeg kan ikke se noget, der er græs over det hele. Growl. PP, hvad betyder det? Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Tackle. Okay, vi tackler. Tackle, waiting. Start use wing attack. Hvad? Nej! Chica besvimede. Nej! Ej, så må jeg hen til lægen. Jeg ved ikke, om der er en command, man kan bruge, eller om jeg skal løbe hele vejen. Jeg tror bare, jeg løber for nu. Så jeg er tilbage om bare 2 sekunder. Okay, så har min Chica fået lidt mere liv. Og nu har jeg taget over til de her Extreme Hills. For at se, om der ikke er nogle Pokémoner. Der er nogen, der har slået base op der, tror jeg. Eller i hvert fald haft lidt i gang. Jeg burde nok også komme i gang med min samling af ting og sager. Og så kan vi måske overraske Alien med nogle gode ting, vi har fundet. Jeg vil bare ellers så gerne have hende her til at evolve. Det kunne være super nice. Men jeg tror, at jeg vil begynde på at samle lidt ressourcer, og så vil jeg være tilbage om bare 2 sekunder. Jeg har lige fundet sådan en her plante, og så må jeg da lige se, hvad det er. Højreklikker, og hvad fik jeg ud af det? Apricorn, okay, og der har også en rød. Ja, ser man det? Den ved jeg ikke, hvad man kan bruge til endnu, men det er sikkert et eller andet spændende. Okay, jeg har fundet sådan en her fugl igen, en Starly. Og den er kun i level 5, så skal vi ikke lige se om... Hey, kom her. Kom så. Chicory. Afsted. Ja, sådan der. Kom så. Fight. Tackle. Waiting. Attack was decreased. Nej. Waiting. Chicory used tackle. Okay. Nice. Vi prøver. Growl. Waiting. Starly used growl. Gør den også det? Chicory's attack was decreased. Waiting. Chicory used growl. Starly's attack was decreased. What will Chicory do? Fight. Tackle. Waiting. Starly used growl again. Chicory attack was decreased. Nej. Waiting. Bam. Yeah, go Chica. Fight. Tackle. Waiting. Starly used quick attack. Nej. Nu vil jeg altså noget nede. Okay. Waiting. Så gør vi også. Boom, mand.
Okay, så laver vi en growl. Starly use tackle. Nej, det var måske ikke så dumt. Men vi tjekker use growl, og så skal vi gerne se at den ikke kan... Starly ikke kan skade så meget igen. Skal vi prøve? Nej! Quick attack. Ej, vi er snart døde. Jeg håber lidt, at Starly her bruger growl. Kom så. Hvad skal jeg gøre? Tackle. Kom så. Nej, jeg er død. Jeg er faint, eller besvimet. Okay. Dumme Starly. Okay, men jeg troede lige, jeg kunne vinde. Nå, men så må jeg finde, så må jeg lige gå tilbage og så heal min Pokémon. Og så bagefter går jeg lige herhen og finder et sted at være, fordi jeg har været nede at mine og fundet gode sager. Så er jeg tilbage om bare 2 sekunder. Okay, gutter, jeg har simpelthen fundet en Rattata. Det kan jeg huske, da jeg var lille, så var det min yndlings-Pokémon, det her. Den spillede jeg hele tiden med på min Game Boy, kan jeg huske. Men lad os prøve at se, om vi ikke lige kan... Hey, kom her, Rattata. Og angreb. Ej, Chica, du... Kom så. Og angreb. Ej, ramte ikke igen. Prøv igen. Nope. Ja, der var den. Det er en level 4, så vi er en level over dem faktisk. Skal vi prøve at fight? Okay, først så bliver vi growl. Okay, og så Rattatas attack was decreased, altså at dens angreb den blev formindsket. Og Rattata jo brugte tail whip. Okay. Chicas defense eller forsvar var også formindsket. Okay. Hvad skal vi så gøre? Vi siger fight, og så siger vi tackle. Jeg kan se en mine hernede. Det er vist en glitch. Rattata use tail whip. Okay. Men vi skader den rimelig meget. Så jeg tror faktisk bare, at vi kan bruge tackle igen og igen, indtil at den er død. Fordi at den skader mig, hvis det ikke. Den bruger simpelthen bare... Nice, 81 XP. Razor Leaf. Okay. Chica just learned Razor Leaf. Okay. Vi vandt! Første battle vundet! Woohoo! HB plus 2, attack plus 1, defense plus 2. SP attack. Speed attack måske. Eller nej, det ved jeg ikke hvad. Speed 0. Nå. Your Chica has grown to level 6. 6. HP bum. Nice. Okay. Hvor blev Chica af så? Se der. Hvor er du lille fin og dejlig. Hvad sker der, hvis vi trykker på G her? Sker stadig noget? Jeg kan ikke helt finde ud af at bruge det der ting. Men det er i det her område, jeg gerne vil slå camp op. I hvert fald lige indtil jeg får talt med Alien. Fordi at jeg synes, det her område var så fint. En level 6. Oddish. Skal vi tage kampen op? Er det det, vi skal? Ej, det er vildt svært at ramme. Dang it. Kom så, Chica! Ej, jeg kan simpelthen ikke ramme. Sådan der, nu rammer vi. Hvorfor kan jeg ikke ramme? Der var irriterende. 3, 2, 1, bam! Okay, level 6 og level 6. Først, type grass. Skal vi prøve den? Ej, først så laver vi en growl. Waiting. Og det er sweet scent. Nej, hvad gør den? Chicas evasion was decreased. Okay. Sådan, er det undvidelse eller hvad? Og så bruger vi den. Så Odyssey's attack er formindsket. Og nu bruger vi Razor Leaf. Nej, den use assault. Nej. Razor Leaf. Det var heller ikke særlig godt. Okay, fair nok. Det er nok fordi det er 2 græs-Pokémoner. Så bruger vi tackle. Kan vi prøve det? Waiting. Det var lidt bedre. Det var faktisk lidt bedre. Det prøver vi igen. Nice. Den er noget på gul.
Okay. Den vil slet ikke kæmpe her. Den bruger bare... Jo, der gjorde den lige noget. Waiting. Og til sidst så slutter vi af med en Razor Leaf. Er det det vi skal? Bam! Poison Powder. Okay. Nice, og vi har fået noget mere. Juhu! Okay. Ej, hvor nice level. Er det level 9? Er vi virkelig i level 9 allerede? Hold da helt. Monster. What? Jeg prøver på at sige her. Og vi har noget hernede. Skal vi ikke lige gå herned? Er jeg blevet hurtigere? Jeg synes, jeg er blevet hurtigere. Whee! Eller det er måske bare mig, der fantaserer her. Hvad er det, vi har her? En grøn en. Okay. Spændende. Nå, men jeg vil være tilbage om bare 2 sekunder. Okay, jeg ved ikke... jeg ved ikke, om det er nogle af drengene her, som har bygget den her. Det tror jeg næppe, det er. Jeg tror faktisk, det er en genereret struktur, som kommer med. Ja, det må det være. Der er sikkert allerede nogen, som har været herinde. Men, se hvad vi har her. Sådan en healing ting. Det er jo fantastisk. Det med kan vi ikke tage, kan vi det? Åh nej. Ej, jeg ødelagde den. Heldigvis er der en til. Ej, hvor er jeg dum. Nå, okay, fair nok. Det siger vi ikke til nogen. Det håber jeg i hvert fald ikke. Men det er fedt, at der er sådan en der. Så kan vi måske slå base op herhenne. Lige herhenne, fordi at jeg synes, at det er stadig... Hvad i alverden er det? Nå, er det en miau? Ej, hvor hyggeligt. Ej, der kommer mange minder tilbage her fra de gode gamle Pokémon-dage, da jeg sad og spillede på min Game Boy. Se, der er både vandfald og blomster og det ene og det andet. Så jeg tror faktisk her, det kunne være meget fedt at slå camp op. Og at der er også et gym lige herovre. Hvordan har vi her? Hej med dig. Jeg tror, vi gør det herhenne. Skal vi gøre det? Så er jeg tilbage om bare 2 sekunder. Okay, sådan her. Så har jeg simpelthen fundet mig et lille sted. Et lille opholdssted her. Og så har jeg smidt alle mine ting herinde i den her kiste. Og så tænker jeg, at vi lige kan tage noget cobblestone, noget jern og noget af det her sjove. Og så skal jeg vise jer en ting, jeg har lært. I kender... Ups, det var ikke lige meningen, jeg skulle lave alle. Nu er jeg da i hvert fald ovne. I massevis. Jeg lærte en ting her. Og det var, hvis man gør sådan her, selvfølgelig, vi skal lige have den der, ups, ikke alt. Vi skal lige have det her sat over, er jeg rimelig sikker på? Ja. Og så er det næste, jeg skal gøre. Hvad var det nu, det var? Jo, det var at lave sådan en hammer. Men det ser ud til, at alt det der jern der, det kan nok godt tage noget tid, før det er færdigt med at stå og hygge sig i ovnene. Så jeg tror bare, jeg er tilbage, når det her det er færdigt. Okay, prøv så også her. Jeg ved ikke, om jeg skal lave en iron hammer eller en aluminium hammer. Jeg tror, jeg laver en aluminium hammer. Jeg ved, man kan lave en diamanthammer også. Men jeg tror, jeg starter med sådan en her. Og efter det her, så skal man vist gøre noget lignende. At tage alt det her iron der. Jeg har masser. Og hvad sker der så, hvis man gør sådan her? En anvil. Så sætter vi den. Og så gør man vist sådan her. Ups, nu kommer jeg til at trykke 2 gange. Og så gør man ellers bare sådan her, indtil den er flad. Eller hvad? Hov. Ej, jeg tror jeg ødelagde den. Okay, skal vi prøve en gang til? Bum. Og så holder vi ellers bare nede. Det burde da være sådan her. Måske tager det bare lang tid.
Eller så er det bare mig, som ikke kan finde ud af noget som helst. Hov! Nej, den forsvandt. Giv mig den. Den var måske ikke helt færdig endnu. Den var nok ikke helt færdig endnu, så tager den nok noget tid. Okay, simpelthen. Skal vi lige prøve igen? Og imens så kan vores lille chica gå frit omkring. Det der er så sød. Chicory! Og snart i level også. Jeg tænker også, at vi skal lave... ja, så skal vi først til den nether og få noget glowstone. Din dumme... Ej, chica, tilbage med dig i buret. Hej, det var ikke særlig sødt. Kom jeg til at slå den? Ej, altså. Jeg håber ikke, det sådan, gjorde, at det her det kommer til at tage længere tid. Skal det... så skete der noget, men så fortsætter vi. Ikke højre klik. Højre klikker ikke, jeg fortsætter. Og se om der sker noget her. Okay, det var så en til. Sådan der, så tror jeg faktisk, at den er færdig. Tør jeg højreklik? Jeg højreklikkede, og nu har vi en aluminium plate. Det er jo fantastisk. Det var ligesom sådan en, vi fik ud af de der healer, som nok var en rigtig dum idé at gjorde her. Hov, er det her en shard? Jeg tror, at det er en shard. Det lyder som noget helt andet, når jeg siger... Men er det lige meget, når jeg siger en shard? Simpelthen, jeg tror, man kan gøre noget lignende sådan her. Kan man ikke det? Jo! Leafstone shard. Fantastisk. Og jeg er rimelig sikker på, at vores Pokémon, eller det ved jeg, at det er sådan en græs-Pokémon. Og, eller blad, eller hvad, men hvad sker der her? Er der nogen, der er i krig? Hvis jeg finder 9 af dem, så kan jeg simpelthen lave sådan en, hvad er det, de hedder? Ikke et emblem, men sådan en tingeling på melum der. Og så kan jeg give den til min Pokémon, min Chica, og så vil den vist evolve, tror jeg. Men lad mig fumle lidt omkring, og så er jeg tilbage om bare 2 sekunder. Okay, så jeg har lige været ude i det vilde og finde lidt flere af de her apricorn, og så har jeg plantet dem. Som jeg gør her. Jeg har bare plantet dem alle sammen. Hvorfor ikke? Så kan jeg få nogle flere. Og så det jeg vil gøre, det er at jeg vil meget gerne kunne lave en masse Pokeballs. Og der har jeg fundet ud af, at der skal man bruge de her apricorn, og så skal man smelte dem. Ja, har jeg hørt dig. Og så skal man smelte dem, og så skal man tage dem på den her anvil. Og ja. Og så skal man have noget iron. Også tage på den her anvil, tror jeg. Og så var der mange lyde. Og så kan man altså lave en Pokeball. Tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Men vores Chica er i level 9 her. Og skal vi ikke se, om de her herhenne, de vil fighte level 19. Hold da op. Ej, ellers tak. Drowsy, han er i level noget af 20. Det er ikke lige mig. Ikke lige nu. Og hvorfor er det altid mørkt her? Hvor skal vi hen? Skal vi prøve? Hvad for en level er du? Level 7. Okay. Skal vi ikke prøve at sige badabum? Bridget. You're an ugly. Du er en grim du ser, eller du er en grim træner. Jeg vil vædde med, at du har en slap Pokémon. Kæmp med mig, taber. Nå, hun er da okay. Jamen lad os fighte her. Jeg har poison. Critical hit. Au. Nej. Trigger used poison. What? Nå, okay, fordi den er sådan en... Ej, dumme ting. Okay, så... Razor Leaf. Nej, jeg er ved at dø. Ej, hvor er hun irriterende. Det skader faktisk en lille bitte bid. Men jeg er snart død her.
Af for Sørensen da. Ej. Jeg besvimede. Okay, men så heldigvis, så kan vi lige gå over til den her healer. Som er lige her. Herligt. Og heldigvis så ødelagde jeg ikke den anden. Den kræver bare en diamant at lave den her, og så noget aluminium og noget iron, så det er ikke fordi det er så forfærdeligt slemt. Sådan der. Nu er vores chica 100% klar til at kæmpe igen. Jeg vil virkelig gerne have, at den skal bare i total level. Han er da glad. Ej, ham vil jeg ikke kæmpe mod. Han er i level 15. Hvad har vi her? Også en level 15. De er stærke dem her. Jeg vil gerne have en virkelig svag en. Eller en, der er lidt stærkere end mig. Det er fint nok. Bare jeg kan klare den. En level 8. Okay. Attack. Fight. Hvad vil jeg gøre? Nu vil jeg prøve poison. Waiting. Chica brugte poison. Okay. Okay, nu er den er simpelthen poison der. Fedt. Og så siger vi fight. Og så siger vi Razor Leaf. Vent, hvad var det for en Pokémon, jeg egentlig kæmpede mod? Hvor er det? Nu kan jeg ikke se den. For jeg kan ikke huske, om det var en græs-Pokémon. Ja, det var ikke særlig effektivt her. Men den bliver helt sådan ramt af mit gift her. Skal vi bare bruge... Vi bruger bare den normale tackle her. Han skadede faktisk rimelig. Vi skadede meget. Hold op. Og så gør vi det bare lige en gang til. Og så vil jeg ved med, at han er færdig. Centret. Nice. Vi har vundet. Og vi er i level 10. Fantastisk. Ej, hvor fedt. Vi er i level 10. Nu kan vi lige spæne hen og give vores chica her noget mere liv. Men level 10. Hold da helt hat op. Hold da helt hat. Ej, det synes jeg er fedt. Jeg kan meget godt lide Pixelmon indtil videre. Det er meget sjovt. Og så er der også så mange Pokémon. Så det er helt vildt. Hvad har vi herovre? Det er nogle... dem kan jeg godt huske. Han var så sej. Den vil jeg godt have. Er det en level 8? Jeg kan selvfølgelig ikke fange den, men jeg kan vinde over den. Okay. Det er selvfølgelig en fugl. Skal vi prøve at bruge poison her? Ja, vi prøver poison. Wow! Den skader. Okay, det kommer vi nok ikke til. Og den... Den undvig. Undvig. Så takler vi bare. Hvor den skader meget. Skal vi løbe her, eller... Ja. Dang it. Vi kunne ikke... Kom så. Løb. No! Okay, fint nok. Så kæmper vi til døden. Som nok er lige om lidt. Jeg må blive bedre til at undvige. Okay, fair nok. Den vandt. Den dumme Pidgey der. Okay, så jeg har lige fundet en level 6. Den kan vi simpelthen godt klare. Fordi vi er level 10, så det tror jeg godt. Så vi siger fight, og så siger vi poison. Kom så. Yes, og nu er den poisoned. Det var godt. Så kan den skade lidt her. Så siger vi fight, og så siger vi tackle. Bum, den er snart færdig. Den er slet ikke skadet også. Nu har den. Okay, bum, bum. Vi er så magtfulde. Det var dog helt crazy. Hvor blev de af? De forsvandt. Yes. Og vi er vandt. Nice. Det gik stærkt. Det kom jeg ikke engang i level af faktisk. Men det var egentlig heller ikke det jeg skulle. Det jeg skulle, det var at sige, at det var nok det for første episode. Prøv at se hunden i baggrunden. Det var nok det for første episode. Jeg håber at du nød den. Og jeg vil bare sige tusind tak fordi du så med. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber vi ses. Hej hej.
Pokémon der fanger jeg. Vi vil af stål. Okay. Hallo alle sammen, og velkommen til Matrixelmon. Stemningen! Hvem var det, der kylder sin Pokémon? Det var mig. Eller som lange version af det, Matrix Pixelmon. For vi spiller nemlig Pixelmon herinde, og vi gør det med et lille twist. For lige nu står vi meget grupperet. Fondok er alene, men ellers så står vi meget grupperet. Og det er fordi, vi har valgt at dele os op i hold af 2. Ja. Og de hold, vi har sat op i PT, det er Versinger og mig selv. Så er det Griber Jens. Så er det Kova Doom. Så er det Hilde og Kaja, som ikke er her lige nu. Så er det Demisian Anden. Ja. Og så er det Helge og... Alien og Fondok. Helge. Helge er også en dejlig mand. Og meningen er så, at vi her i slutningen af Pixelmon-serien, der kommer vi til at have en stor turnering, hvor der vi kæmper mod hinanden. Med de her to-mandshold, og man så hver især bygger nogle arenaer, og så tager man ud og kæmper mod hinanden, og det bliver super hyggeligt. Hej. Inden da, der har vi dog lige en lille prøvelse, man skal igennem, eller faktisk 6 af slagsen. For vi har sat 6 gyms ude omkring i verden, 6 badges, man skal ud og vinde. Og de er så i hver af deres lille styrkecenter, og det kan vi eventuelt måske lige tage ud og kigge på. Ja. Og det her, det er Spawn. Vi har bygget et lille map her, og det her, det er Spawn. Og her er der en lille healer. Der er en ting, vi kan trade med, og der er en computer. Og en cookie dispenser. Og når ja, det er rigtigt. Nå, jeg er det stadig. Ja, den er deroppe et eller andet sted. Nice. Det er missions lille fine ting. Og derudover så er der også 6 af sådan nogle teleporters, som teleporteres ud til forskellige biomes. Og i hver af de biomes, der er så deres eget lille styrkecenter ting. Og det er levelsene, der står på skiltene ved siden af, ikke? Jo, lige Ja, det er præcis. de levels Pokémonerne I, de styrkecentre er i. Damn. Kan du lige en ting igennem, Koma? Du offrer til guderne. Nej, ting, Nej, ligger der stadig. ting kan ikke flyve hjem der. Ej, Au. Vi kan ikke tage ud og prøve at kigge på det første gym, bare lige sådan, så folk kan finde ud af, hvordan de ser ud. Extreme Swells. Lige præcis. Så det her, det var 16-25, right? ja, det tror jeg. Stone badge. Wow, det er flot bygget. Er det autogenereret, eller? Skal vi sige, hvem der har bygget det? Hvorfor er der en gravsten? Det er deep gym. Det er gym-sign. Men det er så meningen, at man kommer herhen, og så er der 3 forskellige personer, man skal klare her. Der er 2 af sådan nogle træner her i starten, og så er der styrketræner, lederen, ting. Ja. Lige præcis. Og så når man har vundet, så kan man tage et badge. Nej, Grib, du skal ikke stjæle nu. Jeg skulle bare lige kigge, om de var pudsede og sådan. Gripper. Men ellers så har vi vel hver især valgt vores starter-Pokémons. Ja. Og, Fight me. Wow. Ej. Wow, så flasher vi altså. Oh my god. Så er det bare... Come at me, bro. Så det gælder vel egentlig bare om at komme ud og få levelet dem op og fange en masse andre. Ja. Og så bare få spillet. Okay, så det var den lille intro. Og nu skal vi bare spille noget Pixelmon. Yay! Desværre så er Alien... der kom The Mission. Desværre så er Alien her ikke lige i øjeblikket. Men jeg vil prøve at se, om jeg ikke kan få ham med på en episode her senere. Nu der tænker jeg bare, at jeg vil prøve at level min Chikorri op, eller hvordan man nu udtaler den. Udtaler dens navn. Jeg skal nok finde på et navn. Lige nu tror jeg bare, jeg forkortet til at kalde den for Chica, som på spansk betyder pige eller dame. Og nu tænker jeg lige, hvor i alverden vi skal gå hen. Skal vi ikke lige prøve Plains og se om... Eller er det... Nej, det er de forskellige gyms. Jeg tænker bare at finde nogle... er det mørkt. Skal vi ikke lige se, om vi kan få den op på Bright. Og så kunne det være fedt, hvis... Skal vi lige lufte vores Chica? Hvor blev du ind? Hvor blev du af? Chica! Oj.
Chicory! Chica! Halløj! Så cute. Skal vi ikke se, om der er nogen, du kan kæmpe mod? Det kunne være sjovt. Hvad med ham her herovre? Hvad skal jeg gøre? Tackle. Kom så. Nej! Jeg døde. Jeg er faint, eller besvimet. Okay. Dumme Starly. Okay, men jeg troede lige, jeg kunne vinde. Nå, men så må jeg finde, så må jeg lige gå tilbage og så heal min Pokémon. Og så bagefter går jeg lige herhen og finder et sted at være. Fordi jeg har været nede at mine og fundet gode sager. Så er jeg tilbage om bare 2 sekunder. Okay gutter, jeg har simpelthen fundet en Rattata. Det kan jeg huske, da jeg var lille, så var det min yndlings-Pokémon det her. Den spillede jeg hele tiden med på min Gameboy, kan jeg huske. Men lad os prøve at se, om vi ikke lige kan... Hey, kom her, Rattata. Og angreb. Ej, Chica, du... Kom så. Og angreb. Ej, ram det igen. Prøv igen. Nope. Ja, der var den. Det er en level 4, så vi er en level over dem faktisk. Så vi prøver at fight. Okay, først så bliver vi growl. Okay, og så Rattatas attack was decreased, altså at dens angreb den blev formindsket. Og Rattata jo brugte tail whip. Okay. Chicas defense eller forsvar var også formindsket. Okay. Hvad skal vi så gøre? Vi siger fight, og så siger vi tackle. Jeg kan se en mine hernede. Det er vist en glitch. Rattata used tail whip. Okay, men vi skader den rimelig meget. Så jeg tror faktisk bare, at vi kan bruge tackle igen og igen, indtil at den er død. Fordi at den skader mig vist ikke. Den bruger simpelthen bare... Nice, 81 XP. Razor Leaf. Okay. Chica just learned Razor Leaf. Okay. Vi vandt! Første battle vundet! Woohoo! HB plus 2, attack plus 1, defense plus 2. SP attack. Speed attack måske. Eller nej, det ved jeg ikke hvad. Speed 0. Nå. Your Chica has grown to level 6. 6. HP, bum. Nice, okay. Hvor blev Chica af så? Se der. Hvor er du lille fin og dejlig. Hvad sker der, hvis vi trykker på G her? Sker stadig noget? Nå. Jeg kan ikke helt finde ud af at bruge det der ting. Men det er i det her område, jeg gerne vil slå camp op. I hvert fald lige indtil jeg får talt med Alien. Fordi at jeg synes, det her område var så fint. En level 6 Oddish. Skal vi tage kampen op? Er det det vi skal? Ej, det er vildt svært at ramme. Dang it. Kom så, Chica. Ej, jeg kan simpelthen ikke ramme. Sådan der, nu rammer vi. Hvorfor kan jeg ikke ramme? Det var da irriterende. 3, 2, 1, bam! Okay, level 6 og level 6. Først, type grass. Skal vi prøve den? Ej, først så laver vi en growl. Waiting. Og det er sweet scent. Nej, hvad gør den? Chicas evasion was decreased. Okay. Sådan, er det undvidelse eller hvad? Og så bruger vi den. Så Oddish's attack er formindsket. Og nu bruger vi Razor Leaf. Nej, den use assault. Nej. Razor Leaf. Det var heller ikke særlig godt. Okay, fair nok. Det er nok fordi det er 2 græs-Pokémoner. Så bruger vi tackle. Kan vi prøve det? Waiting. Det var lidt bedre. Det var faktisk lidt bedre. Det prøver vi igen. Nice. Den er noget på gul. Okay. Oddish, den vil slet ikke kæmpe her. Den bruger bare... der gjorde den lige noget. Waiting.
Og til sidst så slutter vi af med en Razor Leaf. Er det det vi skal? Bam! Poison powder. Okay. Nice, og vi har fået noget mere. Juhu! Okay. Ej, hvor nice level. Er det level 9? Det sådan gjorde, at det her det kommer til at tage længere tid. Skal det? Så skete der noget, men så fortsætter vi. Ikke højre klik. Højre klikker ikke, jeg fortsætter. Og ser om der sker noget her. Okay, det var så en til. Sådan der, så tror jeg faktisk, at den er færdig. Tør jeg højreklik? Jeg højreklikker, og nu har vi en aluminium plate. Det er jo fantastisk. Det var ligesom sådan en, vi fik ud af de der healer, som nok var en rigtig dum idé, jeg gjorde her. Hov, er det her en shard? Jeg tror, at det her det er en shard. Det lyder som noget helt andet, når jeg siger... Men er det lige meget, når jeg siger en shard? Jeg tror, man kan gøre noget lignende sådan her. Kan man ikke det? Jo! Leafstone shard. Fantastisk. Og jeg er rimelig sikker på, at vores Pokémon, eller det ved jeg, at det er sådan en græs-Pokémon. Og, eller blad, eller hvad, men hvad sker der her? Er der nogen, der er i krig? Hvis jeg finder 9 af dem, så kan jeg simpelthen lave sådan en, hvad er det, de hedder? Ikke et emblem, men sådan en tingeling på melum der. Og så kan jeg give den til min Pokémon, min Chica, og så vil den vist evolve, tror jeg. Men lad mig fumle lidt omkring, og så er jeg tilbage om bare 2 sekunder. Okay, så jeg har lige været ude i det vilde og finde lidt flere af de her apricorn, og så har jeg plantet dem. Som jeg gør her, jeg har bare plantet dem alle sammen. Hvorfor ikke? Så kan jeg få nogle flere. Og så det jeg vil gøre, det er at jeg vil meget gerne kunne lave en masse Pokeballs. Og der har jeg fundet ud af, at der skal man bruge de her apricorn, og så skal man smelte dem. Ja, har jeg hørt dig. Og så skal man smelte dem, og så skal man tage dem på den her anvil. Og ja. Og så skal man have noget iron, også tage på den her anvil, tror jeg. Og så var der mange lyde. Og så kan man altså lave en Pokeball, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Men vores Chica er i level 9 her, og skal vi ikke se om de her herhenne, de vil fighte level 19. Hold da op. Ej, ellers tak. Drowsy, han er i level noget af 20. Det er ikke lige mig, ikke lige nu. Og hvorfor er det altid mørkt her? Hvor skal vi hen? Skal vi prøve? Hvad for en level er du? Level 7, okay. Skal vi ikke prøve at sige badabum? Bridget! You're an ugly. Du er en grim, du ser, eller du er en grim træner. Jeg vil vædde med, at du har en slap Pokémon. Kæmp med mig, taber. Nå, hun er da okay. Jamen, lad os fighte her. Jeg har poison. Critical hit. Au. Nej. Trigger used poison. What? Nå, okay, fordi den er sådan en... dumme ting. Okay, så... Razor Leaf. Nej, jeg er ved at dø. Hvor er hun irriterende. Det skader faktisk en lille bitte bid. Men jeg er snart død her. Au for Sørensen da. Ej. Jeg er besvimet. Okay, men så heldigvis så kan vi lige gå over til den her healer, som er lige her. Herligt.
Og heldigvis så ødelagde jeg ikke den anden. Den kræver bare en diamant at lave den her, og så noget aluminium og noget iron, så det er ikke fordi det er så forfærdeligt slemt. Sådan der. Nu er vores chica 100% klar til at kæmpe igen. Jeg vil virkelig gerne have, at den skal bare i total level. Øj, han er da glad. Ej, ham vil jeg ikke kæmpe mod. Han er i level 15. Hvad har vi her? Også en level 15. Øj, de er stærke dem her. Jeg vil gerne have en virkelig svag en. Eller en, der er lidt stærkere end mig. Det er fint nok. Bare jeg kan klare den. En level 8. Okay. Er vi virkelig i level 9 allerede? Hold da helt. Moster. What? Jeg prøver på at sige her. Og vi har noget hernede. Skal vi ikke lige gå herned? Er jeg blevet hurtigere? Jeg synes, jeg er blevet hurtigere. Whee! Eller det er måske bare mig, der fantaserer her. Hvad er det, vi har her? En grøn en. Okay. Spændende. Nå, men jeg vil være tilbage om bare 2 sekunder. Okay, jeg ved ikke... Jeg ved ikke, om det er nogle af drengene her, som har bygget den her. Det tror jeg næppe, det er. Jeg tror faktisk, det er en genereret struktur, som kommer med. Ja, det må det være. Der er sikkert allerede nogen, som har været herinde. Men, se hvad vi har her. Sådan en healing ting. Det er jo fantastisk. Det med kan vi ikke tage, kan vi det? Åh nej. Ej, jeg ødelagde den. Heldigvis er der en til. Ej, hvor er jeg dum. Nå, okay, fair nok. Det siger vi ikke til nogen. Det håber jeg i hvert fald ikke. Men det er fedt, at der er sådan en der. Så kan vi måske slå base op herhenne. Lige herhenne, fordi at jeg synes, at det er stadig... Hvad i alverden er det? Nå, er det en miau? Ej, hvor hyggeligt. Ej, der kommer mange minder tilbage her fra de gode gamle Pokémon-dage, da jeg sad og spillede på min Game Boy. Se, der er både vandfald og blomster og det ene og det andet, så jeg tror faktisk her, det kunne være meget fedt at slå camp op, og at der er også et gym lige herovre. Hvordan har vi her? Hej med dig! Jeg tror, vi gør det herhenne. Skal vi gøre det? Så er jeg tilbage om bare 2 sekunder. Okay, sådan her, så har jeg simpelthen fundet mig et lille sted. Et lille opholdssted her. Og så har jeg smidt alle mine ting herinde i den her kiste. Og så tænker jeg, at vi lige kan tage noget cobblestone, noget jern og noget af det her sjove. Og så skal jeg vise jer en ting, jeg har lært. I kender... Ups, det var ikke lige meningen, jeg skulle lave alle. Nu er jeg da i hvert fald ovne. I massevis. Jeg lærte en ting her. Og det var, hvis man gør sådan her, selvfølgelig. Vi skal lige have den der... Ups, ikke alt. Vi skal lige have det her sat over. Er jeg rimelig sikker på? Ja. Og så er det næste, jeg skal gøre. Hvad var det nu, det var? Jo, det var at lave sådan en hammer. Men det ser ud til, at alt det der jern der, det kan nok godt tage noget tid, før det er færdigt med at stå og hygge sig i ovnene. Så jeg tror bare, jeg er tilbage, når det her det er færdigt. Okay, prøv så se her. Jeg ved ikke, om jeg skal lave en iron hammer eller en aluminium hammer. Jeg tror, jeg laver en aluminium hammer. Jeg ved, man kan lave en diamanthammer også. Men jeg tror, jeg starter med sådan en her. Og efter det her, så skal man vist gøre noget lignende. At tage alt det her iron der. Jeg har masser. Og hvad sker der så, hvis man gør sådan her? En anvil. Så sætter vi den. Og så gør man vist sådan her. Ups, nu kommer jeg til at trykke 2 gange. Og så gør man ellers bare sådan her, indtil den er flad. Eller hvad? Ej, jeg tror jeg ødelagde den. Okay, skal vi prøve en gang til? Bum. Og så holder vi ellers bare nede. Det burde da være sådan her.
Måske tager det bare lang tid. Eller så er det bare mig, som ikke kan finde ud af noget som helst. Hov! Nej, den forsvandt. Giv mig den. Den var måske ikke helt færdig endnu. Den var nok ikke helt færdig endnu, så tager den nok noget tid. Okay, simpelthen. Skal vi lige prøve igen? Og imens så kan vores lille chica gå frit omkring. Det der er så sød. Chicory! Og snart i level også. Jeg tænker også, at vi skal lave... Nå ja, så skal vi først til den nether og få noget glowstone. Din dumme... Ej, chica, tilbage med dig i buret. Hej, det var ikke særlig sødt. Kom jeg til at slå den? Ej, altså. Ew. Jeg håber ikke, det var en level, at du er level 8. Uha. Du er level 26. Øj, har I lige set den der, hva'? Hvad laver du med den? Hvad laver du med den? Hvad er det, du har fundet der? Det ligner lidt en gammel mand. Hvor er de møgunger? Gå væk, de møgunger. Oj, hvad er det der er herovre? Det må være sådan en anden Pokémon-træner. Han er i level 25. Han har slet ikke noget, vi skal... Øj, Saki har fået diamanter allerede. Hold da helt. Kaffepause. Så ham er det ikke noget, vi skal røre ved lige i øjeblikket. Jeg vil bare meget gerne sådan komme i kamp. Det kunne være vildt sjovt. Her er der noget træ. Jeg burde nok fokusere mere på at finde mig et sted og slå ned og få noget træ og nogle forskellige ressourcer. Men der vil jeg lige snakke med Alien først, og så vi kan være enige om, hvor det er, vi skal holde base, hvis vi skal have en base. Og hvad har vi her? Der har vi en level 9 Starly. Hvad sker der? Den blev lige... Skal vi ikke lige sende den her ud? Nej, det virker ikke. Høj. Kom så. Kom så. Ej, jeg ramte ikke. Hvorfor mister den lige? Sådan der. Ja. Okay, vi er level 5. Og den er level 9. Okay. Hvad vil Chica gøre? Skal vi... vi kæmper. Okay, hvad skal vi så gøre? Jeg kan ikke se noget, der er græs over det hele. Growl. PP, hvad betyder det? Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Tackle. Okay, vi tackler. Tackle, waiting. Start use wing attack. Hvad? Nej! Chica besvimede. Nej! Ej, så må jeg hen til lægen. Jeg ved ikke, om der er en command, man kan bruge, eller om jeg skal løbe hele vejen. Jeg tror bare, jeg løber for nu. Så jeg er tilbage om bare 2 sekunder. Okay, så har min chica fået lidt mere liv. Og nu har jeg taget over til de her Extreme Hills. For at se, om der ikke er nogle Pokémoner. Der er nogen, der har slået base op der, tror jeg. Eller i hvert fald haft lidt i gang. Jeg burde nok også komme i gang med min samling af ting og sager. Og så kan vi måske overraske Alien med nogle gode ting, vi har fundet. Jeg vil bare ellers så gerne have hende her til at evolve. Det kunne være super nice. Men jeg tror, at jeg vil begynde på... at samle lidt ressourcer. Og så vil jeg være tilbage om bare 2 sekunder. Jeg har lige fundet sådan en her plante. Og så må jeg da lige se, hvad det er. Højreklikker, og hvad fik jeg ud af det? Apricorn. Okay, og jeg har også en rød. Ja, ser man det? Den ved jeg ikke, hvad man kan bruge til endnu. Men det er sikkert et eller andet spændende. Okay, jeg har fundet sådan en her fugl igen. En Starly. Og den er kun i level 5, så skal vi ikke lige se om... Hey, kom her. Oj. Kom så. Chicory. Afsted. Ja, sådan der. Kom så. Fight. Tackle. Waiting. Attack was decreased. Nej. Waiting.
Chicory used tackle. Okay, nice. Vi prøver. Skal vi... Growl. Waiting. Starly used growl. Gør den også det? Chicory's attack was decreased. Waiting. Chicory used growl. Starly's attack was decreased. What will Chicory do? Fight. Tackle. Waiting. Starly used growl again. Chicory attack was decreased. Oh nej. Waiting. Bam. Yeah, go Chica. Fight. Tackle. Waiting. Starly used quick attack. Oh nej. Nu er vi altså noget nede. Okay. Waiting. Så gør vi også. Boom, mand. Okay, så laver vi en growl. Starly use tackle. Oh nej, det var måske ikke så dumt. Men vi Chica use growl. Og så skal vi gerne se at den ikke kan. Starly ikke kan skade så meget igen. Skal vi prøve? Oh nej. Quick attack. Ej, vi er snart døde. Jeg håber lidt at Starly her prøver at growl. Kom så.